Sådan her foregår meget af undervisningen på IBC. Kursisterne er i gang med at lære noget helt nyt, i praksis, men også teoretisk. Og det er det helt særlige ved IBC's kurser, selvom det kan være en vanskelig balance. Jeg kan ikke se noget for dine fingre. Nu er jeg jo sådan lidt praktiker selv, også i mit arbejde, så det her med at gøre tingene, det betyder, at jeg forstår det, det giver mere mening, og jeg kan bedre huske det, når jeg selv sidder med det bagefter. Her på kurset lærer Sundhedscenterets personale at være i kontakt med borgerne gennem et webinar. Via internettet kan de undervise borgerne i f.eks. rygestop, mens borgerne sidder derhjemme. Nogle gange foregår undervisningen på Innovationsfabrikken i Kolding, men IBC skræddersyr også kurser til virksomheder og institutioner, som gerne vil have ny viden på et område. I dag er vi på besøg hos Center for Sundhedsfremme i Varde, mens de har et kursus. At opleve kurser som det er meget varierende. Vi sidder ikke stille ret længe ad gangen, og vi får lov til at prøve tingene af. Og det er simpelthen også nødvendigt, fordi ellers vil man blive meget forvirret og stresset. Men det, at vi får lov til at lege med det hele tiden, det hjælper rigtig meget. Undervisningen har været helt fantastisk. Jeg kan rigtig, rigtig godt lide den her måde, og vi bliver undervist. Vi får kort oplæg, og så går vi ud, og så prøver vi det, og så går underviserne rundt og hjælper os og vejleder os. Så vi får det i hænderne. Fordi det er bare at sidde og kigge på en, der viser, hvordan man kan gøre dit og dat. Vi skal have det i hænderne. Og vi har så også allerede øvet med en hel masse små webinarer, vi har holdt for hinanden. Og det er jo der, det rigtig giver mening, for så kan vi alle sammen se, at det virker det her. Man kan også formidle det her på det videre, så synes jeg, mit personale, de er sådan nærmest lidt høje en gang imellem, når vi er færdige med sådan en dag, for det har været så sjovt. Jamen, de får det ud af det, de får skabt en kobling mellem teori og praksis løbende. De skal hele tiden, når vi underviser i noget, så skal de hele tiden kunne koble det op på deres egen dagligdag, og de skal hele tiden kunne omsætte den teori, vi gennemgår. Fordi man kan sige et eller andet sted, der er teorien, det er argumentet for, at man gør, som man gør. Så derfor skal man forholde sig til teorien. Men man skal også kunne se, hvorfor, og man skal også evne at bruge den. Altså at kunne udføre det i det praktiske arbejde, man laver. Tak for den her gang, og som Heidi skriver, så ses vi til næste fest.